sætter fokus på Aarhus som en modeby. Jeg synes faktisk i år, at arrangementet lige har rykket sig en tand op, fordi vi både ser etablerede brands, som huserer i Aarhus, og så ser vi de små iværksættere. Og jeg har fået et meget mere sådan et større perspektiv på en eller anden måde af Aarhus som den her fashionable by, som den er. I decided to come back again to Aarhus because the program sounded really interesting, and I like the mix of going to all the big companies and seeing all the upcoming new designers. Jeg synes jo, det giver en helt unik mulighed for at få noget eksponering først og fremmest. Vi er et relativt nyt upcoming brand. Det at få lov til at vise det over for både den danske og udlandske presse, synes jeg jo er en enestående mulighed for os.